Halløj, jeg vil vise, hvordan man undersøger, at to vektorer er ortogonale eller vinkelrette på hinanden. Så hvis vi nu for eksempel har to vektorer, en a-vektor, som hedder 2 over 4, og en b-vektor, som hedder minus 3, 1, og vi skal undersøge, er a-vektor vinkelrette på b-vektor, så er det vigtigt at vide, at a-vektor er vinkelrette på b-vektor, hvis prikproduktet giver 0. Altså, hvis A og B er vinkelrette på hinanden, så giver prikproduktet 0. Og omvendt, hvis prikproduktet giver 0, så er de også vinkelrette på hinanden. Så vi undersøger, om prikproduktet mellem de to vektorer, det giver 0. Så jeg skriver A prik B op. Det er altså 2, 4 og prikket med minus 3 og 1. Den gange den plus den gange den. 2 gange minus 3 plus 4 gange 1. Så regner det ud. 2 gange minus 3 er minus 6 plus 4. Det her det giver minus 2. Det giver altså ikke 0. Det vil sige, A og B er ikke ortogonale. Ikke vinkelrette på hinanden. Vi tager lige et eksempel mere. Vi forestiller os nu, at vi har en c-vektor, som hedder t minus 1 og 5. Og opgaven er, bestem t, så a og c er vinkelrette på hinanden. Det kan jeg næsten ikke have her. Vinkelrette på hinanden. Og for at de er vinkelret på hinanden, så skal prikproduktet give 0. Så jeg udregner A prikket med C og sætter det lige med 0. Og så finder jeg ud af, hvad skal T så være. På den måde så har jeg en ligning. Så A det var 2 og 4, og C den hedder T minus 1 og 5. Og det skal altså være lige med 0. Så regner jeg det ud. 2 gange t minus 1. Jeg skriver det lige sådan her. T minus 1 plus 4 gange 5. Det skal være altså lige med 0. Og så regner jeg videre hernede. Det her er 2t minus 2 plus 20. Det skal være lige med 0. Nu kan man i hvert fald se, at det er en ligning, hvor vi kan bestemme t. 20 minus 2, det giver 18. 2t plus 18, lige med 0. Så trækker jeg 18 fra på begge sider. Og dividerer med 2 på begge sider. Og så får jeg, at t skal være minus 9. Det betyder, at når t er minus 9, så er a og c vinkelrette på hinanden. Ses.